Det er Stenbærsvej, og der er børnefødselsdag. Der står Stenbærsvej her. Ej, det gør der jo. Og så er der glasur og slik skumpe. Jeg vil have også den der. De er så gode. Men for det smukkeste udseende, for den flotteste kage, går første præmien til Stenbærsvej. Og så er det jo rigtig vanskeligt, for de smager jo alle sammen super godt. Men for den allerbedste smagshit i voksen går første præmien til chokolade, mokka, valnød.